Hej, så vi kan se en video. Jeg er endnu en opdelt video. Jeg vil lige forklare igen til jer, der skriver. Ja, det kommer til at blive slagget meget mere på den her kanal nu. Fordi at jeg føler, at jeg skal forsikre på main, og det er det, jeg skal fokusere på. Så der kommer til at komme med to videoer. Hvis der er et tidspunkt, hvor jeg giver op på den her, så giver jeg op på den her, og så fortsætter jeg på et andet tidspunkt. Men jeg føler lidt, at det menneske, at jeg skal fokusere mere på main. Så vil jeg slag, så jeg prøver stadig, men jeg prøver stadig at gøre det to gange. Og hvis jeg dropper det, så dropper jeg det. I skal nok få besked. Så det er det eneste, jeg vil sige. Så ellers så kommer der en highlight video heroppe i morgen. I dag, senere i dag. Så jeg glæder til den. Jeg vil gerne det en lille kort video, I vil gerne længe video. Længere video, men jeg laver et football review, som kommer på mandag. Så altså, det vil sige i morgen, så glæder jeg til det. Så husk at like og subscribe, og vi ses om 12 timer.